Hvorfor vælger han John Lee hele tiden? Det er også sådan. Jeg har jo ikke chance. Det kan også være. Jamen, vi kan også tænke på, at det bliver en anden... Det der, det er jo meget landende, så det er jo landforgivelse. Men hvad fanden var det nu, det var? Hvad fanden var det nu, der gjorde, at man fandt ud af det engang? Lige præcis med det der. Det var hvad fanden var det nu? Og i morgen, fordi det var Jack og dem, der havde samme problem engang. Lige til huske det. Der var sådan en del anden fik det ikke. Altså ikke sådan langt. Der var sådan et eller andet, der lige løste det.